Jamen, hvis det er en god tequila... På en stripklub i Polen? Hvad fuck tror du selv, Andreas? Okay, man. Hvad fuck er jeg? Vi skal videre til næste led i sjov. Du siger, det kommer fra Tobias. Hver år der er vi et hold gutter på en 6 stykker, der tager til Polen i 2 runder og sender VM Grand Prix i Speedway. Det er selvfølgelig et flok her på tur, ikke uden kone og så videre. Vi går i byen ned i Polen, kommer ind på det her striphus der. Pissefulde, selvfølgelig. I dagens VM-anledning, der har vi selvfølgelig polsk hår på, altså med flere forskellige farver i... Polsk hår? Må jeg lige høre, Tobias, genbruger I det, som jamen, I også ville bruge? Jeg er sådan en kæmpe afro i Polens farver. En kammerat går op for at hente øl. Han kommer tilbage med 6 armbånd. Siger, hvad fanden, vi skulle have øl? Ja, ja, siger han. 100 kroner fri bar. Så siger han, hvad var det? Jamen, det er tequila. Så... Tobias, I køber et armbånd, hvor at det eneste, man kan få, det er fri tequila. Det er sygt billigt. 100 kroner for fri tequila, det er vanvittigt billigt. Det er skide godt tilbud. Det er forfærdeligt. Jamen, så skal du drikke mere end én tequila. Jamen, hvis det er en god tequila... På en stripklub i Polen? Hvad fuck tror du selv, Andreas? Okay, man. Hvad fuck ved jeg, Jacob? Jeg har ligesom ikke været der, vel? Vi snakker. Ja, røv, der bare siger spar 2. Altså, de er skåret dem her. Det er Østeuropæerne, og det bedste, du ved. De kommer ned til bordet der. De starter lige med at lægge 10 op hver. Og de hælder dem bare ned over patterne og muligt, vi skal slikke dem af, og jamen, det stikker helt af. Hvorfor er I ikke jeres kroner med på den her tur, egentlig? Hvad hedder det? Nej, men så ser jeg ud i øjenkrogen der, at der er en, der står og danser derovre. Det ser egentlig meget sjovt ud, da hun hopper ned af den der polstang der, og jeg ser op på scenen, der siger, det kan jeg fandme også. Så jeg tager tilløb, spurter det op, tager i med begge hænder, og så laver jeg lige flaget, du ved, der stiv arm, og så kører den bare sådan rundt. Ja, det er egentlig flot. Du kan det. Det synes jeg også. Jeg tror ikke, det er så sår nu, fordi det er når 2 omgange. Der blev jeg sgu rundt. Jeg fandt ud af, at jeg egentlig var for fuld til det der. Så mine hænder, de glider selvfølgelig. Lige da mine hænder, de smutter, der ryger jeg sgu ned igennem VIP-loungen, ned hvor alle de der fine fyre og jakkesæt sidder, og så vælter hele deres bar. Tequila-flasker, vodka, øl, uover deres jakkesæt. Jeg skal lige forstå, du er ikke imponeret. Det er ikke bare at sige sådan. Jeg skal lige forstå geografien der. Du er på en polestang. Du svinger dig rundt. Du falder af og flyver hen på et VIP-bord. Ja. Jamen, det var bare det. Okay. Altså, hvordan reagerer de på det? Romotter der, hun var ikke sådan skide imponeret efter alle de smadrede glas. Der er det jo, du så bare siger, hvad er det, jeg er ked af? Gratis tequila til hele bordet, ikke? Det, man hører, er man selv. P3.